mennesker vil kalde det et comeback. Andre mennesker vil bare sige, at vi er tilbage igen. Så det er vi. Jo, Pub Crawl. Og så hjem og DJ hos Vivo senere. Det var kæmpe det her. Først op, Leonowskis. Leonowskis skal have, at den her er kommet ud. 5 flasker til 100 kroner. Skål. Klokken er ved at nærme sig 8. Ikke for det bliver norske engelske lov på Konga. Det er klassisk popcorn kører. Vi vil have en god fad. Vi skal bare blive buset ud. Nej, der er desværre lukket lige nu. Vi åbner først kl. 19. Hvad er klokken? Den er 17:43. It's about that time when you say, I ain't just come out to play. Konga var lukket. Igen. Følte sig ikke låst, og så sidder bare en med en pige, og helt mærket, hvad fanden der foregår. Og så gik vi så ud og spurgte Jens' søster. Så gik vi så tilbage fra at spørge, er du i familien Jens? Nej, fuck. Så skal vi gå ud igen. Men hun sagde, at der var en søsterbar til Konga lige her rundt om hjørnet. Som var måtte ligesom, jeg forstår ikke, hvorfor jeg det var, for det er meget hyggeligt. Børn viser selvfølgelig det her. Han er medlem. Ja. Så vi fik simpelthen det her 96 kroner for en blank og en mikler. Skål. Det skulle være en pub crawl, så vi skulle videre, men priserne var for gode, og stemningen var for god. Tobias, han er faktisk på vej hen og sige hej. Og så vi lige vil drikke en lille mikler i page imens. Så kan du sætte ham. Jeg kan også godt lide sådan. Jeg har bare købt en classic. Nej. Det er lækkert. Jeg havde Tobias. Det er så sjovt. Kongo bar. Konga bar? Konga. Jeg får 3 grøntfadøl. Jeg har kort. Og noget der. Og så var sådan der, er du familie med, der hedder Jens? Nej, okay. Og så sådan på vej ud og sådan der, det lød jo fucking mærkeligt. Back in B, y'all. Konga, place to be. Status er, jeg har lige taget hurtigflyet fra Moskva. Min far, han hedder Niels. Og ligesom Niels er jeg kommet for som en snegl. For jeg drikker mega langsomt, men jeg nyder det. Jeg drikker en lille en pretentious rom og cola i øl. Det ved vi jo rigtig meget bedre, men hallo. Endnu en gang sidder vi her på livets top på et bjerg. Vi ses med Minecraft. Feel the love, y'all. Party time, game time, motherfucker. Jo, vi skal hjem til mig og sort it out. Drikke en kop kaffe, spise en bolle og pakke min DJ-pult sammen. Hente en M&M-plakat, muligvis. At det her der equivalent til en cykel på stjålet, det ved jeg sgu ikke. Men jeg kan ikke få min fucking cykel ud, når der er en fucking bombe, vi bare har. Altså, det er så fast. Jo, mirakuløst det virkede. Ejeren til Christiansvin kom tilbage. Altså, vi var sådan 2 sekunder fra at gå.
Jeg har skrevet en lille sæd til ham, vi kan se den bagefter. Og jeg siger, hvor stor en idiot han er. Han løb på rettervej, vi kan have en anden pack. Vi skal over DJ bag noget kaffe. Hey, hvor er det kæmpe. Cheers. Finish dining. Now it's time for partying, man. Lad mig lige drikke en espresso, og så er vi på vej. Okay. Jeg har gemt billeder med andre ting, og nu er vi bare på vej. Skal jeg sætte det der DJ en lille smule hister her? Det var kæmpe. Det var så stort det her. Det dur. Gider virker. Og så der, så det er meget fedt. Lidt med buset, men til lidt der kommer, så giv en gas. Hey YouTube. Jeg vil stoppe med at filme, når jeg kan tisse. Okay. You know the roof on fire. We gonna book it. I holder begge to vagt, fordi I skal give lyd til mig og Jakob, når Milo er ude. For det går simpelthen ikke, hvis han er på vej ud, så er han slidt. Men hvis du får ham ud... Det er Loki ret fejret, altså.